venner for livet. Ja. Altså, grunden til, at jeg tog afsted, det var oplevelsen personligt for at komme væk fra Danmark og opleve noget nyt. I stedet for det samme derhjemme, man hele tiden kørte i, synes jeg. Jeg ved ikke, hvordan I har det, men det var den primære grund til, at jeg tog afsted. Det var bare for oplevelsen. Jeg ligesom kom væk fra alle de alt for faste rammer, det var vigtigt for mig at prøve at være væk fra like, safe Danmark i lidt mere end bare et par uger. Det var vigtigt for mig. Ja, det var også det samme for mig. Det var kommet lidt væk fra Danmark, og fordi for mig betyder det også noget for, når jeg skal ud og søge arbejde, at jeg har været her i udlandet og oplevelsen. Så det var også derfor, jeg tog afsted. Det tror jeg er rigtig vigtigt senere. Det var i hvert fald bare den største grund, jeg tog afsted. Nu har jeg altså styr på det. Fremtiden. Ja, fortæl lidt mere om fremtiden. Det synes jeg er vigtigt. Hvad kan man bruge det her til? Jamen, jeg tror da i hvert fald, det ser rigtig godt ud på CV'et, når man skal ud og søge arbejde, om det så er i USA, eller om det så er tilbage i Danmark. Ikke? Jeg tror i hvert fald, de lægger meget vægt på, hvad du har haft af erhvervserfaring, eller livserfaringer, eller skoleophold. Og bare det, de kan se, at man har været klar på at tage væk og prøve noget. Lige præcis. Det tror jeg er rigtig vigtigt. Jeg tror, det er det største plusser, du kan have på et CV. Altså udover arbejde, så uddannelsesmæssigt, så må det være en uddannelse i USA. Fordi det er herovre, at alt sker, stort set. Jeg tror også godt det der med, at man får nye forbindelser rundt omkring hele verden, fordi der er det store internationale program. Jeg har jo både venner, der bor i Brasilien og i Frankrig og her og i Irland og England. Så man har jo kontakter overalt. Så jeg blev ekstremt overrasket over faciliteterne. Jeg troede, jeg skulle over til et par sportshold og måske en bane eller to, og så kommer man over, og alt er inden for 20 meter. Alt er til rådighed. Det var det, jeg blev allermest overrasket over. Jeg ved ikke, hvordan I har det med det. Det er en af de største fordele ved at være her også. Det er bare, at alt er samlet på det samme sted. Alt, hvad du har brug for i din hverdag, er det, så du kan gå over til det. Altså, og alle dine venner bor lige ude omkring dig. Det er super fedt, synes jeg. Det gør hverdagen meget sjovere, synes jeg. Jeg synes også, det, der har været rigtig fedt, det er bare de professorer, man har haft. Altså, de er så nemme at snakke med i forhold til derhjemme. Det er i hvert fald noget, jeg i hvert fald er positivt overrasket over. Og der er nogen, bare en min professor, du får en mobilnummer, og du ringer bare, hvis du har brug for et eller andet, og du forstår noget, så ringer du bare. Og det er man bare slet ikke vant til derhjemme. Det synes jeg også. Den der syllabus med mails og mobilnummer, ja. Hvordan kontakte den bedste tidspunkt. Og de har bare så nemt at snakke med. Det er i hvert fald min erfaring. Jeg tror også, det kan bidrage til, at man lærer mere. Nu er vi 8 i min spanskklasse, og 8 personer, så kender man hinanden alle sammen personligt. Og det har personligt gjort, at jeg har lært ekstremt meget rigtig hurtigt, fordi du er så tæt på det spanske og læreren hele tiden, så der er interaktion konstant. Det synes jeg er rigtig fedt. Det synes jeg også helt klart er en af de bedste ting ved det her studieliv her, det er, at der er maks de der 25 elever i hver klasse. Altså, man sidder ikke til de der kæmpe forelæsninger, man føler meget, man har meget mere personligt forhold til professorerne, og man føler ligesom, at der kan komme hjælp til en, hvis man har brug for det. Og man kan stille spørgsmål, hvis man har brug for det, så gentager det med glæde, og det er ikke til at sætte den over at forstå det, og ikke bare sidde helt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre her. Nu har jeg sagt det til dig, men jeg synes, internettet er forfærdeligt. Internettet? Forfærdeligt. Computerne er ekstremt langsomme, og de fryser konstant. Ja, internettet. Det kunne godt være lidt bedre. Eller meget bedre. Har I slet ikke hjemme? Overhovedet ikke. Ingen Nej, hjemme? jeg har ingen hjemme. Undskyld, nej, det har jeg ikke. Jeg har ingen hjemme. Der er samme båd. Hvad? Der er fuldstændig samme båd. Ja, der har altså, det er så nyt, og der er så mange ting, der sker herovre, så altså, du har dem over Skype, familien, synes jeg. Så længere væk er de ikke. Altså, jeg synes, at selve processen var meget nem for mig. Altså, den var lang, men den var nem, men det var også, fordi jeg synes, jeg fik ekstremt meget hjælp fra My Education. Og jeg synes, du var hurtigt til at svare tilbage på mails, og Morten var rigtig god til at tage telefonen og ringe, som jeg så gør næsten hele tiden. Så det synes jeg bare har været en kæmpe stor hjælp. Altså, der var ikke noget, der var skjult, og du blev ikke overrasket over nogle ting. Du fik al information fra start. Så det var egentlig bare at læse brochuren, og så vidste jeg personligt, hvad jeg skulle gøre. Så var der ikke mere, jeg skulle ud og ansøge eller noget som helst. Så det har også bare rigtig mange kræfter, tror jeg. Jeg synes
taget Smart Education er gode til ligesom at tage et trin ad gangen, fordi hele processen kan måske godt virke lidt uoverskuelig, når man sidder og kigger på den fra start. Men så tager man bare et skridt ad gangen, og altså, der er ikke noget, hvor man skal tage 10 beslutninger på en dag, så det synes jeg var dejligt. Ja. Det er også rigtig behageligt at have meditation i ryggen, når du skal herover. Hvis der er problemer, whatsoever. Altså at have den organisation, jeg tror, det er et kæmpe arbejde selv. Ja, fordi ellers er det jo fuldstændig nyt for en. Altså bare det at have en organisation, man føler ligesom, at okay, der er styr på det faktisk, selvom man måske ikke lige helt ved, hvad det er, man går ind til, så ved man, at der er en i ryggen på en. Nu kan jeg også huske, inden jeg overhovedet kontaktede Smart Education, der prøvede jeg selv, efter jeg blev færdig med min bachelor, så prøvede jeg selv at se, om jeg kunne komme herop og tage en hel uddannelse. Det var så besværligt. Der var så meget, og der var bare ikke nogen, der kunne hjælpe dig. Og det tog mig faktisk 2 år. Også fordi så var der bare så mange forskellige universiteter, de ville det ene, og de ville have det andet, og det var bare ikke så nemt at få fat i. Så da jeg så fandt Smart Education, det var bare lige til nemlig, fordi de netop var gode til at tage én ting ad gangen. Så det synes jeg i hvert fald er meget nemmere. Så har man altid sådan nogen, man sådan kan støtte op af. Eller støtten, synes jeg, der er hjulpet. Og det med, at nu var jeg inde og besøge Morten, det var også rigtig behageligt at sidde og tale om ting. Ja. Det var også en kæmpe hjælp. At du kan komme ind og tale med personen, der styrer det, og ligesom prøve at få det afsted. Altså udover det, du betaler for programmet, og det universitetet vil have, så lige når du kommer over, så er der nogle ting, der skal på plads. TV, altså dyne, bøger, alt det her, som lige skal på plads. Men efter det, så synes jeg ikke, man bruger penge synderligt. Fordi du har maden, du kan spise, og der er betalt for det værelse, du er i. Så det er bare lige til at starte med, der synes jeg, der skal man have styr på det. Det koster lidt. Jeg ved ikke, om I har haft det på samme måde. Jo, helt klart. Der er så mange faciliteter, der er inklusive i prisen. Altså, du kan bruge fitness, du kan bruge alle aktivitetsrummene, og der er biografer. Du kan... Ja, der er så mange... Du betaler ikke rigtig for noget her på campus, hvis du skal et eller andet. Fordi netop det hele er inklusive, eller så koster det bare ikke noget. Så det er bare, når man selv lige har lyst til at jeg skal ud og spise, eller i byen, så er det jo bare ens eget. Og det er jo noget, man selv må prioritere, hvad der er. Så... Jeg ved ikke, om det vil være billigere end at bo derhjemme, altså i det du tager herover. Hvis du tager det samlet, som man lever derhjemme, hvis du skal betale for din lejlighed og det du skal leve for, og transport, mad, det hele, om det så egentlig vil løbe op over det her. Jeg tror det er dyrere, hvis man skulle have egen lejlighed, betale det helt selv, og altså, nu er jeg bare fra Bitte Aalborg, ikke? Og der synes jeg, at bare en lejlighed, den koster jo bare meget, og det er bare etværelses lejlighed, ikke? Så altså, jeg tror i hvert fald, det er dyrere, hvis man skulle gøre det sammen. Ja, også hvis man vil et sted hen, hvor de synes, det er gode universiteter, så skal man jo nærmest helt ind til København. Lige præcis. Og det er jo sindssygt dyrt at bo derinde. Ja, nemlig. Og så hvis man vælger at bo udenfor, så skal man så betale for transporten. Transport, ja. Så det vil ikke sådan blive ekstra, man skal betale. Og det er ikke fordi DSB er så billigt. Nej. Det stiger hele tiden. Du skal tage afsted til USA, fordi du får venner for livet. Ikke kun her i USA, men rundt omkring hele verden. Du møder masser af kulturer rundt omkring i verden. Det er super. Okay, du skal tage afsted, fordi at din rygsæk bliver fyldt op med kanon gode oplevelser, men du bliver meget stærkere mentalt til at kunne bære dem. Du skal tage afsted til et universitet i USA, fordi du forbedrer dig fagligt og sprogligt helt vildt meget mere end du vil gøre derhjemme. Du kan måske allerede tale engelsk flydende, men det bliver naturligt for dig herovre, og du kommer til at tænke på engelsk, hvilket er et kæmpe plus. Jeg synes, du skal tage afsted, fordi college-livet i USA er bare det fedeste. Det er slet ikke ligesom hjemme i Danmark, fordi her bor man på campus og er hele tiden sammen med alle sine medstuderende og kan dyrke alt muligt sport eller hænge ud i kantinen eller bare være sammen og have det fedt med alle andre. Og det synes jeg er vildt fedt herovre i forhold til hjemme i Danmark. Du skal tage afsted, fordi det er en kanonfed oplevelse, og det kommer til at se fremragende ud på dit tv. Du vil få rigtig fede jobmuligheder. Hvad mere skal jeg sige? Du skal bare tage afsted, for det er meget sjovere end Danmark.